Nu skal vi snakke lidt om portvin til julen. Det er jo noget, som jeg elsker at drikke. Desværre utrolig meget af, men især i juletiden her skal jeg virkelig styre mig. Men i bund og grund, så er der lidt forskellige typer, man kan vælge at drikke. Jeg har det sådan, at jeg vil helst gemme portvinen til efter Riesenlamanten, og så finde noget helt andet at drikke dertil. Fordi hvis det er, at man skal vælge portvin til Riesenlamanten, så skal man sørge for at have en, der er frugtrig. Og nu har jeg valgt to portvin. Det ene er en Late Bottle Vintage 2017, og den anden er en tårnetype, altså en Collieta fra 1999. Der er kæmpe forskel her. Hvis man skulle vælge en af de her til Riesenlamanten, så skal man i hvert fald sørge for, at den her kirsebærsauce, den skal have kærlighed. Den skal virkelig være intens og lækker for at stå lidt imod her. Men så vælger man en Late Bottle Vintage, som har noget frugt og noget friskhed og knap så meget sødme som den anden her. En Late Bottle Vintage er jo en portvin fra, i det her tilfælde, 2017. Så har den ligget på fad, og så kommer den så op på flaske og lager videre. Collieta herovre, tårnetypen fra 99, den er anderledes. Den har ligget på fad siden 1999. Herovre var det sådan lidt mere friskhed og frugt. Herovre er det sådan lidt mere rosiner og nødder. Og det kan man altså se, når man hælder op i et rigtigt portvinsglas, som alle har fået serveret til diverse selskaber og hos farmor, farfar. Det er helt håbløst, sådan et portvinsglas. Det kan vi simpelthen ikke bruge til noget. Så drop de der små, irriterende glas, og tag et ordentligt et, og lad være med at være bange for at tage et godt glas portvin. Det er jo trods alt 20%, man skal passe lidt på, men det er ikke så farligt. Nu skal vi så smage på den her tårne, og allerede nu, i forhold til den anden, der har det en sådan helt lysere farve. Det er sådan brunt og faktisk lidt lyst, og har sådan nogle dejlige noter af rosiner og lidt aprikos og lidt valnød. Og det er altså nogle helt andre noter, der kommer frem. Så hvis man serverer den her til Riesenlamanten, så bliver man virkelig skuffet, fordi det kommer ikke til at passe sammen. Så derfor, når man køber den der rigtig gode portvin, så skal den da sidde og nydes til en tallerken fyldt med dejlige fyldte chokolade. Så skal I bare se løjer.